Allerede igen. Jeg har så fundet endnu en fin avis her. Det er så fra den 14. januar. Metroexpress igen. Fandt lige en stak. Og, eller jeg fandt tre. Og her har vi en fin artikel der. Nu kan du komme til tiden. Selvom 200.000 danske mænd døjer med at holde mere end 2 minutter i sengen, har der hittil ikke været meget hjælp at hente. Det er der nu. En ny pille har vist sig at være løsningen for mange, og det glæder læger, der dagligt møder frustrerede mænd, der ikke kontrollerer deres udløsning. En af dem, en eller anden håndværker, bla bla bla. Det er fantastisk, en pille, der løser vores problemer. Vores problemer er jo bare et eller andet tilfældigt lort, der falder ned fra himlen, som vi ikke skal tage os af. Nå, men først og fremmest, hele den her idé med, at en pille skulle være løsningen, det er fuldstændig tosset. Der er aldrig nogensinde en pille, der virkelig, der ikke har kureret folk for noget. Den er, kan undertrykke nogle ting. Men hvad kommer den her til at undertrykke? Alle udfordringer, vi har i vores liv, er, eller problemer, er udfordringer. Det er fordi, der er en eller anden ubalance et eller andet sted. Der er noget, vi skal lære. Der er noget omkring os selv, vi ikke vil anerkende. Så den ubalance manifesterer sig i form af et eller andet fysisk. Så det er bare at tage et eller andet for at få dig til at forsvinde. Har ikke lært dig den lektie, du skulle lære igennem det. Så det vil altid være at skyde sig selv i foden. Og det her, du skal ikke tænke på, hvad det her kommer til at få af konsekvenser. Der, altså, lur mig. Og som man siger på engelsk, quote me for that. Jeg er helt overbevist om, lige så vel som der har været alle mulige andre af de her piller, der kommer til at være noget lignende med, at folk de bliver impotente, folk de mister deres sexlyst, eller folk der skal ud og pisse, de trækker forhuden tilbage, og pikhovedet falder ned i lokummet, eller en eller anden sådan sindssyg ting kommer der til at ske i forbindelse med det her. Du kan ikke bare på den måde få de ting til at forsvinde, uden at den lærdom eller den ting bobler op et andet sted i dit liv. Og det bliver altid værre. Men nogle ting, der er sådan noget med, at de her læger, de føler meget positive over for det, ikke du ved, og der bliver slet ikke beskrevet i artiklen her, hvordan det rent faktisk fungerer. Hvad er det, den gør inde i ens krop eller ens psyke, der gør, at man lige pludselig kan holde længere i sengen? I sidste ende, så bunder det jo nok, når psykisk gør det fleste af sådan nogle ting, men der kan også være nogle kirtler, der ikke fungerer ordentligt og sådan nogle ting. Men det fortæller de ikke om, ikke? Det er bare sådan lidt, nu laver sådan lidt en lille reklame, direkte tager det her, ikke? Og så er det problemet løst, og så kan du ligesom fortsætte at tage på arbejde morgen tidligere, alt det der. Men så står der, at først så står der bare, at de eneste sådan bivirkninger, der skulle være, det skulle være lidt kvalme og lidt hovedpine. Hvorefter der så står, hvem kan ikke få pillerne? Det er folk, der har hjerteproblemer. Nå, okay, så det påvirker så hjertet. Og så er der også noget med, at 10 kvalme og hovedpine, 10% vil opleve hudirritation, rysten eller øresusen, og 1% vil opleve besvimelsestilstand, depression og humørsvingninger. Igen, ligesom, så kan man jo købe nogle nye piller for at få det til at forsvinde. Okay? Og så må vi så se, hvem der har bedst tålmodighed og udholdenhed. Ikke? Altså en selv med at blive med at købe nye piller, eller den her sygdom i form af en bevidsthed udefra, der kommer for at generes. Sagen er den, alt det, vi tror, vi angriber via de her piller og alt det her, det er os selv. Det er vores egen energi. Så det her med at få ting til at forsvinde via piller, er mig et mysterie, at befolkningen allerede længe har gennemskuet. Det har aldrig virket, der bliver hele tiden med at komme noget nyt, og starter du først på et farmaceutisk præparat, så kan du fortsætte på det resten af din dag, mere eller mindre. For så ikke at snakke om alle de problemer med dine organer og sådan noget, du får leversvigt, og for den der hardcore forgiftning, der kommer igennem alle de her piller. Så det er virkelig en rimelig hardcore ting, og ikke fordi jeg skal begynde at snakke om for tidlig sædeafgang eller sådan nogle ting der nu, ikke, men altså jeg vil tage og kigge ind af og se ens eget forhold til nogle af de her ting og arbejde med sig selv. Meditation, yoga, og der findes så forskellige de her forgreninger, seksualitet og arbejder med sådan nogle ting. Den vej vil jeg gå og få løst op, bundet op på den knude, så man virkelig er fri, og energien kan flyde frit.
Og så vil vi heller ikke opleve alle de her udfordringer i vores liv. Men udfordringer er der, fordi vi skal løse dem, fordi vi skal vokse igennem dem. Så det her det er egentlig ikke så meget kun en pille mod for tidlig sædeovergang. Det er det hele taget piller at tage. Det der magic fix, det fungerer ikke. Der hvor vi står den dag i dag, er et resultat af de valg, vi har truffet. Så hvis vi vil havne i en anden situation, er vi nødt til at træffe andre valg. Vi kan ikke fortsætte de samme valg, og så havne et andet sted. Hvis du går til lægen med lungekræft, og du ryger cigaretter, så ved du godt, at han kan ikke bare give dig en pille, og så fortsætter du med at ryge, og så forsvinder lungekræften. Du er nødt til at stoppe den påvirkning, der har ført dig til der, hvor du er den dag i dag. Og det samme er det i det her tilfælde. Så jeg håber, du kan bruge det til andet. Hvis ikke, så findes der måske en pille for det. Men har det rigtig fedt lige nu.